Jamen, I skal have tak for, at I så venligt lyttede på mig. Jeg stod selv tilbage med en fornemmelse af, at jeg næsten satte mig mellem to stole, og jeg havde en fornemmelse af, at der var så mange ting, jeg ikke fik fortalt, af det, jeg gerne ville have fortalt. Men det, jeg vil sige, det er så, at der ligger nogle interview med mig på Martinus Instituts hjemmeside. Hvis I går ind på martinus.dk, så kan I se nogle videoer. Og jeg er nemlig på en lokal tv i Esbjerg, der hedder Familiekanalen, blevet interviewet om historien om Martinus. Og det er faktisk den, der har været med til at give titel til det her foredrag. Ikke? Men det var jo så lokalt tv, og ham, der interviewede mig, Lasse Ilskov, så helt, nu skulle du jo tænke på, at herr Hansen og fru Jensen skal forstå det. Vi skal have det helt forbundet af. Også det der med at sætte sig mellem to stole, fordi hvis der har været mange nye ansigter, så vil jeg holde det på den måde, og der er mange gamle kendinge på en anden måde. Der ligger i øvrigt så 9 videofilm på den hjemmeside af Martinus med interview der fra Familiekanalen i Esbjerg. De er på en halv time. Der var i 12, der skulle jeg holde foredrag op ved Væksthøjskolen på Djursland. Og der tænkte jeg, nu skal jeg virkelig lave en provokerende titel, og den hedder jo så Glæden ved at dø. Men så var nogen, der synes, det var da lidt for negativt. Okay, så udbyggede vi den lidt. Glæden ved at leve og glæden ved at dø. Nej, men det var for nogle år siden, så var jeg lidt syg, og jeg var jo lige ved at dø, fordi at jeg havde gået med en sprængt blindtarm i 3 dage. Og jeg kom jo fra Jylland af, der går man jo ikke til læge, bare fordi man har ondt i maven. Og jeg tænkte, det plejer jo at gå over og sådan noget. Men det går jo også over, når man springer. Ja, det gør det. Ja, det var også ligesom Dirk Passer, han var også ved tandlægen, han skulle have lavet en bro. Hvorfor det? For at få tandpinen til at gå over. Nå, men altså, ja. Men altså, jeg var lige ved at dø, der var ikke ret mange. Men takket være antibiotika, så overlevede jeg. Men jeg var alligevel sådan lidt nedkørt bagefter. Så jeg gik jo hele tiden og sagde, hvor bliver det skønt at dø. Hvor bliver det altså dejligt at dø. Og jeg har været med til at arbejde med den her 6. symbol, hvor det handler mest om døden. Og jeg vil godt nok sige, hvis det passer, det Martinus skriver om den åndelige verden, så bliver det altså skønt at dø. Det bliver dejligt at dø. Så der er god grund til at glæde sig til at dø. Fordi det er så vidunderligt, det er så dejligt. Også selvom man er materialist, man er computernørd eller matematiker, eller så man kan komme ind i visdomsriget og få løsning på alle de spørgsmål. Er man astrolog, så kan man få løsning på alle astrologiske problemer, arkeolog, kunstner, videnskabsmand, musiker. Altså man kan komme til at opleve de mest utrolige ting i den åndelige verden. Martinus siger, materialisten skal lære at se på døden som en ven. Altså at det er virkelig. Og Martinus mener, at vi er udlånte i den fysiske verden. Vi er på udlandstjeneste. Når vi dør, så kommer vi hjem. Og jeg har jo så holdt det foredrag. Jeg sagde bare, at formålet med det her foredrag, det er at gøre reklame for døden. Det er skønt at dø. Det er dejligt at dø. Det er som at komme hjem. Og jeg skal lige en lille parentes. At jeg har været med til at sidde og arbejde på den her symbolbord. Den skulle altså komme her i april eller maj, hvor der kommer 4-5 symboler om rejsen gennem dødsriget, hvor Martinus faktisk beskriver, hvordan forskellige mennesketyper oplever forskellige ting under døden. Det vil et abemenneske opleve under døden, det vil et dyremenneske, det vil et naturmenneske, det vil en religiøs opleve under døden, det vil en materialist opleve under døden, det vil et geni opleve under døden, det vil en med åndelige oplevelser opleve under døden, og en med kosmisk glimt og kosmisk bevidsthed. Og Martinus skriver lige frem sådan ligesom søjlediagrammer, hvor lang tid man er i de forskellige afdelinger i den åndelige verden. Nå, men det var bare lige, jeg associerer jo så meget. Men takket være det, der foredrag glæden ved at dø og glæden ved at leve, så var der en journalist, der ringede til mig, om jeg ikke kunne tænke mig at blive interviewet til lokal TV, fordi hun syntes, det var en interessant titel. Og så, hvad får jeg for det? Det får du ikke noget for. Nå, jamen, så får jeg rejsen dækket til Esbjerg. Nej, det gør vi heller ikke. Nå, sagde jeg, jeg kommer alligevel. Og det samarbejde blev så godt, så nu har jeg faktisk været derovre 11 gange, ikke sandt? Og han spørger så ind til det sådan helt fra grunden af, og derfor synes man så også, at man kunne bruge dem på institutets hjemmeside, ikke? Fordi så er det jo en indgang, fordi når man er foredragsholder, så holder man nogle gange foredrag for nogen, der kender det rigtig godt, og andre gange, så er der nogen, der slet ikke kender til det, så derfor har det været sjovt nok at blive interviewet af en, der ikke kendte så meget til det. Nå, men det var jo ikke meningen, at jeg skulle holde et ekstra foredrag. Meningen var også, at I skulle have lejlighed til at stille nogle spørgsmål, eller eventuelt komme med nogle kommentarer. Ja. Jeg vil meget gerne stille på Ivans vej. Ja. Fordi han blev så galt på døde til. Han skældede dem ud. Det er mig, der skal bestemme, og det er ikke
hvis han står og der er noget, der driller ham, når han skal lave det. Jamen, det lyder da fornuftigt. Det er da helt rigtigt. Ja. Jeg bliver træt af at høre det, fordi jeg synes... Ja, nu skal jeg jo passe på med ikke at gå for meget ind i de ægteskabelige forhold. Men nu var det Ivan, nu skal jeg lige forsvare Ivan lidt. Nej. Martinus siger, at den åndelige verden er en sådan karakter, at alt, den åndelige energi, den retter sig efter tankerne. En lille interessant ting, Martinus siger i forbindelse med, når vi dør. Når vi er døde, så har vi ikke brug for hænder og fødder mere. Vi kommer ikke til at gå på noget fast underlag. Vi lever på en fysisk klode med tyngdekraft. Vi har et fast underlag. I den åndelige verden, der er ikke noget fast underlag. Der er ikke nogen fysisk krop. Vi har ikke brug for hænder og fødder. Jamen, hvad skal vi så manøvrere med? Hvad er der at gøre godt med? Jamen, det er bare tankerne. Jeg så også en film, The Sessions, med Helen Hunt. Det var sådan en mand, som havde en jernlunge. Ikke? Han kunne faktisk næsten ikke andet end tale og blinke med øjnene. Ikke? Og så føler man sådan... hans liv, ikke sandt? Og det er jo klart, det bliver et meget indre liv, det bliver meget bevidst. Han kan ikke gå, han kan jo næsten ingenting gøre. Og så for mig, så forklarer det bare, at det der, når vi dør, vi kommer over i en verden, vi har ikke brug for hænder og fødder og øjne og sådan. Det eneste, vi har brug for, det er vores bevidsthed, det er vores tænkeevne. Men hvis jeg så forestiller mig en skyskraber, der står funderet på 4 blyanter, jamen så står den der. Eller hvis jeg forestiller mig en radio med en ledning. Ledningen kan ikke helt nå hen til kontakten, men i den åndelige verden kan jeg sagtens få radioen til at spille. Men det kan man ikke have i den fysiske verden. Ah, radioen opdager nok ikke, at der mangler 10 cm hen til kontakten. Jo, det opdager den. Der skal altså være kontakt. Den fysiske verden, den kan man kun bearbejde med logik. Altså det skal være fornuftige ting. Hvis jeg skal bygge en bro, jamen så skal der være bærende konstruktioner, og hvis man ikke overholder de fysiske love, så braser den sammen. Altså, hvis jeg skal lave en radio, hvis jeg skal lave et hus, så skal det være logisk, ellers så bliver det fiasko. Og det siger Martinus altså. Man kan ikke lære at tænke logisk i den åndelige verden, fordi alting formes efter mine tanker. Altså, man kan... Bare det, man forestiller sig, det er jo allerede en bevidsthed, det er allerede et billede. En anden lille detalje, det er, Martinus siger, man kan godt tale i den åndelige verden, men de andre kan allerede se, hvad man vil sige, inden man udtaler ordene. Så derfor er det heller ikke nødvendigt at tale, altså det er telepatisk. Men vi er netop i den fysiske verden for at lære at tænke logisk, altså for at lære at handle logisk. Og det, mener Martinus, det er meget vigtigt. Og derfor skal menneskene lære at beherske materien. Hvis vi bygger et hus rigtigt, en bro rigtigt, så er det en succes. Og hvis det er forkert, så bliver det en fiasko, ikke sandt? Så man kan sige, at det er altså nødvendigt, at kunne tænke logisk for at kunne beherske materierne. Det er ikke Martinus' ord, men han mener jo faktisk også, at maskinerne er vores venner. Allerede nu er maskinerne vores venner, og computer og robotter, vi kommer til at lave en masse. Tænk alt det hårde arbejde. Jeg har lige været op på Martinus Center Klint. Der bag ved Klintsøgård, der har jeg ligget en klintsø på 2x2 km. Der har man afvandet, ikke? Så kunne man grave nogle kanaler, ikke? Og det har man gravet måske i 1870'erne, ikke? Så har folk stået med en skovl og en trillebør og skovlede op, og så skred det sammen, fordi det var mosevand, og så stod de der og skovlede og sådan noget. Tænk altså, de har stået i timevis med krum ryg, og hele dagen langt bare stod der skovlede og skovlede, dag ud og dag ind, og så i dag, ikke sandt, så tager vi nogle store rendegrave eller grænmejl. Jamen altså, maskinerne er jo vores venner, ikke sandt? Men for at vi kan komme til at leve her i et fysisk paradis, så skal vi altså også lære at beherske den fysiske materie. Og Martinus siger også, at det er jo rigtigt, som det står i skabelsesberetningen i det gamle testamente, at mennesket skal gøre sig jorden underdanig. Altså, og dermed mener han altså, at vi skal lære at beherske elementerne, og som Martinus maler det op, er det ikke utroligt, bare ved at løfte hånden, så kan menneskene sætte tusinder eller millioner af hestekræfter i sving. Altså hvis nu man tager for eksempel et varmeværk her i København, ikke sandt? Bare med et tryk på en knap, ikke sandt? Så kan man varme 100.000 huse op, eller man kan slippe så meget energi op. Det er da virkelig at have gjort sig jorden under dagen. Bare ved at trykke på en knap, ikke? Så kan man udløse enorme kræfter, som arbejder til gavn for mennesket. Ikke? Så derfor er det altså virkelig en god ting, at vi lærer at beherske de fysiske ting. Men det er klart, at det kan aldrig betale sig at blive vred. Martinus har jo så også det her med at sige, at det er især den der femte symbolbog, det evige verdensbillede, bog 5. Martinus siger, at der er en lille have ved det der med at være vred. Fordi når jeg bliver vred,
så skal vreden gå igennem min organisme, før den når ud til den anden. Så før man får ødelagt den anden, så ødelægger man også sin egen organisme. Så det er jo altså, og derfor kan det så altså være en god ting. Det skal selvfølgelig meget vrede til igennem lang tid, men altså vreden, han siger jo, vreden den hænger sammen med tyngdenergien, med ilden, den eksplosive energi. Det er den energi, der også er dominerende i dyreriget. Og hvis man udfolder for meget af den her tyngdenergi, den her vrede, så kan det svække visse organer. Og det kan især svække de fleste eksempler, Martinus giver sådan lige på stående fod. Det er noget med, at det kan give hjertefejl, hjertesvaghed og også tit lungesygdomme, lungebetændelse. Man kan få ondt i halsen, ikke? Det kan jo være sådan, at den der, det er faktisk også en lille brand, når der er betændelse, men det bruger også inflammation med flammer, altså det brænder, ikke sandt? Og Martinus mener, at det har en psykisk baggrund, ikke? Og det er faktisk altså, at man har lidt for meget tyngd energi, man har lidt for meget vrede, men jeg håber, jeg var nogenlunde diplomatisk her i forbindelse med disse ægteskabelige anliggender. Der er et spørgsmål herovre. Det var tidligere vrede. Giver Martinus sådan nogle forslag, anvisninger i forhold til at håndtere vrede? Ja. Og Martinus giver nogle forslag til at håndtere vrede, ja, det gør han jo i allerhøjeste grad. Man kan sige, at jeg vil dele svaret op i to dele. Man kan bearbejde det intellektuelt, intelligensmæssigt, og man kan bearbejde det følelsesmæssigt eller psykisk. Og hvis vi så tager det første, jamen Martinus har lært nogle logiske analyser, så må vi så prøve at bearbejde vreden logisk. Ikke? Så er jeg vred på en anden. Ikke? Han har gjort noget mod mig, som har kostet mig 10.000 kroner, eller fået mig fyret, eller gjort et eller andet. Han har gjort et eller andet, som gør mig meget vred, eller taget min kæreste, eller han har sagt noget uforskammet til mig. Så bliver jeg vred på ham, ikke? Men så må man så prøve at bruge sin forstand, og så de kosmiske analyser. Jamen herre Gud, det er jo mig selv, det er jo spejlbilledet af mig selv. Goddag kollega, vi er i samme vogn. Jeg er næsten lidt foran dig, fordi jeg gjorde jo fejlen før dig. Jamen det er bare spejlbilledet af mig selv. Hvorfor oplever jeg det spejlbillede? Jamen det er jo for, at jeg skal lære at se mine egne ufærdige sider. Og mine egne ufærdige sider kan jeg se hos de andre, ikke? Nå, men tak for undervisningen, tak for lærdommen. Hvor er det dog dejligt, at jeg får lov til at møde det her irriterende og uforskammede menneske. Tænk ikke at få lov at se mig selv. Og hvor er det godt, at jeg får lov til at opleve det. For nu ved jeg, sådan skal man vel slet ikke opføre sig. Men selvom man så kan forstå, det er karma. Ikke for at blive straf, det er for at hjælpe mig i undervisningen. Ikke sandt? Tak fordi jeg kom et skridt nærmere Kristusstadiet. Tak fordi jeg kom videre efter at have oplevet de her uforskammeligheder osv. Men jeg kan alligevel ikke fordrage ham. Så på den måde kan man så ikke helt få det der med vreden ud af systemet. Og der er så det andet, at Martinus siger, at man kan sende vedkommende positive tanker. Og man kan også lige frem, altså gå i forbøn. Martinus skriver utrolig meget om bøn. Det lyder jo meget religiøst. Men i de første 8 kapitler af bogen, Bøndens Mysterium, der skriver Martinus om bøn som videnskab. Bønnen er en naturlov, men det handler egentlig om, at det er en lovmæssighed imellem mig og mine omgivelser, ikke? Nu bliver det måske sådan lige et lille sidespring, men jeg kan ikke lade være. Hvis jeg nu skal træne til Copenhagen Marathon, hvad jeg nu ikke skal, men hvis jeg nu gjorde det, så er jeg sikker på, at jeg vil få ondt i det højre knæ. Jamen jeg skal fortsætte, fordi jeg skal være med i det her løb. Men siger Martinus, når det gør ondt, så er det faktisk en bøn fra mine mikroindivider. Jeg kunne jo ikke høre, hvad det ene mikroindivid siger, og det andet siger. Men smerten i knæet er en kollektiv bøn for millioner, måske milliarder af mikrovæsener. De beder til mig. Hvorfor alverden skal jeg hjælpe de der små pjok dernede? Jo, jeg kunne jo hjælpe dem, fordi hvis det ikke gør ondt på dem, så gør det heller ikke ondt på mig. Så jeg har jo selv en interesse i at hjælpe dem. Og så kan man også sige, at en af de lovmæssigheder, der ligger i bønden, det er jo en bøn til Gud, men det er også en bøn til helheden, til helhedsvæsen. Det er en bøn til alt, hvad der eksisterer. Og så beder jeg om noget til universvæsen eller til guddommen. Hvorfor i alverden skulle Gud hjælpe mig? Fordi at det også ville være en fordel for Gud. Altså, hvis jeg har det godt, så har i helheden det også godt i den her celle, ikke sandt? Så derfor, men jeg skulle bare lige sige, altså, at bønden har altså ganske bestemte love. Og hvis så det er et menneske, der har været uforskammet over for mig, ikke sandt? Så tænker jeg mig, hold da op, mand, han får godt nok en ubehagelig karma. Men jeg beder om, at når han får den karma, at han må få kraft og styrke og energi til at holde den her karma ud. Men her nu, så ønsker jeg, at han har det godt. Jeg ønsker, at han må mærke Guds nærhed. Jeg ønsker, at han får en oplevelse af optimisme, af håb eller fortrøstning. Jeg håber, at han har det godt. Hvor vil jeg håbe, at han fik lyst til at være god og kærlig? Hvor vil jeg håbe, at han kunne få lyst til at være generøs og glad og så videre? Og jeg ønsker, at han skal få kraft og styrke og energi. Jeg ønsker, at han skal få ro i bevidstheden, og han skal blive lykkelig og glad og så videre.
man kan gå i forbøn for andre, man kan sende positive tanker, ikke sandt? Og det er ligesom den følelsesmæssige side, der skal med. Så skal man bekæmpe vreden mod en person, ikke sandt? Så kan man både bruge analyserne, som jeg kalder dem sådan lidt mere intelligensmæssige side, og det er også lidt mere den følelsesmæssige med at gå i forbøn. Martinus kunne så med sin kosmiske bevidsthed se, at der udgik en energibue fra den, der beder, til den, der bliver bedt for. Han kunne simpelthen se. Og for mig er det nogle gange rart at få sådan et konkret billede på det. Ikke? Der går virkelig en helt konkret energibue, når man går i forbøn for en anden. Og det, man kan gøre det for syge venner og syge familiemedlemmer. Altså nogen, man er meget tæt knyttet til. Det gør man jo gerne, men man synes, det måske er absurd teater at bede for dem, som er imod mig. Men det er jo netop det, Jesus han sagde, jo, at man skal velsigne dem, der forbander en. Ikke? Og det er også det, der ligger i det, jeg siger. Altså man skal... hvis de tvinger en til at gå en kilometer, så skal man gå 2 kilometer med dem, og hvis de tager det en, så kan man lige så godt give en ting mere med, altså man skal vise den menneskelige side til. Det kan godt være, at det menneske, man beder for, er i en meget anspændt situation og stresset eller sådan noget, så kan den der energi ikke lige slå ind i det øjeblik, men når det så lige slapper af, så kan energien slå ind. Og jeg ved ikke, om I nogen gange selv har oplevet det der. Så sidder I måske en aftenstund og kommer til at kigge ud i haven og sådan. Så slapper I lige af, så synes ah, det er ikke så galt endda. Livet er jo egentlig dejligt. Og jeg har det jo egentlig meget godt, ikke? I sådan et øjeblik kan det godt være, at der er en, der er bedt for en. En, der har set en positiv tanke. Og det måske stået parkeret et lille stykke tid. Men lige når man slapper af, så kan det altså slå ind. Så jeg synes også, at det kan være rart lige at få et lille billede på, hvor konkret det er at sende positive tanker til andre folk. Men det er ikke noget, man kan bestemme sig for at gøre permanent og lige med det samme. Det er en træning og en øvelse. Det er et talentspørgsmål. Man må træne sig ganske langsomt op. Så det er jo tit, så glemmer man jo det der kosmiske livssyn, ikke sandt? Men altså, øvelsen og træningen er jo i at se, alt hvad jeg ser derude, det er et spejlbillede af mig selv. Der er ikke noget at brokse over, der er ikke noget at klage over. Og så er der den anden synsvinkel, det er, alt hvad jeg møder, det er Gud. Og det er udtryk for kærlighed. Den smerte og lidelse, jeg oplever, har kun det formål at udvikle mig selv til at blive human og kærlig. Tak. Tak for undervisningen. Det lyder måske også helt ekstremt, men lad os nu sige, at man er syg og har en vanvittig smerte. Det gør vanvittigt ondt, ikke? Jamen så er det jo faktisk mental suverænitet at sige tak til Gud. Tak fordi jeg får lov til at opleve det her. Tak fordi jeg får lov at få min karma tilbage. Tak fordi jeg får lov til at udvikle mine følelser, min lidenhed osv. Og det gør jo også senere, når man har normalt velvære, så føler man sig glad og lykkelig, fordi man har oplevet det andet. Ikke? Og man vil måske også opleve, at smerten bliver meget mindre, når man takker og er taknemmelig for det. Man skal jo faktisk have den holdning til livet. Jeg takker for alt det behagelige. Og det er en god mental træning faktisk, bare lige at blive bevidst i. Tak fordi jeg fik lov til at sidde i en varm stue i dag, eller tak fordi jeg ikke skulle gå ud i regnvejr og stormen, eller tak fordi jeg... at taxasystemet virkede, eller altså, der er så mange ting. Tak fordi jeg fik lov til at få en dejlig kop te i pausen, og tak fordi jeg fik lov at snakke med nogle dejlige mennesker. Man kan fylde sit sind med meget mere positivitet, hvis man begynder at tage vare på alle de positive sider. Også hvis man har haft meget sygdom, og hvis man engang har været alene, være glad for at velvære, være glad for selskab, altså man takker for alle de der ting. Men det Martinus lærer, og det var også det, jeg sagde, det er det mest fantastiske af hans verdensbillede, det er at takke for alle de ubehagelige ting. At man faktisk takker for sygdommen, man takker for smerten, man takker for lidelsen. Og det er vejen til mental suverænitet. Martinus har skrevet en lille artikel, som hedder Mental Suverænitet. Og der siger han så, det er et udviklingstrin. Jesus er på sådan et trin, at han repræsenterer en mental suverænitet. Men det er jo ligegyldigt, hvad der skete, så kunne det ikke røre hans sindsligevægt. Han blev pint og plaget og tortureret til døde i løbet af 9 timer. Så det er lidt nemmere at dø for en kugle på et par sekunder. Han blev langsomt pint og plaget ihjel på 9 timer. Og så ser han alligevel, fader forlad dem. De ved ikke, hvad de gør. De aner ingenting om karmaen. Det er alt det, de pisker og slår på mig. De pisker og slår på sig selv. De skulle bare vide, hvad det var, de havde gang i, de stakkels mennesker. Ja, og så kan han jo så bede for dem, at de må få kraft og styrke, når de gør det. Det er mental suverænitet, ikke? Jesus var eksemplet på det fuldkomne menneske, og han skulle så vise en ubetinget kærlighed. Unconditional love, som de siger på engelsk. Det er, uanset hvad, så skal man bare elske at være positiv. Og det, hvis nu han kun var sammen med disciplene, så ville disciplene sige, dette er verdens mest kærlige mand.
det er jo ikke noget kunststykke at være venlig over for sine venner. Men altså kærligheden, så skal du altså, jamen, så er man også kærlig over for uvenner og fjender, og selv i den værste tortur, så er man altså. Så det vil sige, det var ikke noget, der kunne få ham ud af sinds ligevægt, ikke? Og det er det trin, vi skal frem til, at opnå denne mentale suverænitet. Og der kan vi så træne lidt i det daglige, så er det en, der skælder mig ud. Åh, tak for livets tale. Nå, tænk, har jeg virkelig gjort det? Det kan jeg næsten ikke forestille mig, men okay. Sådan er livet. Tak for undervisningen. Og altså, det er jo, vi har i 10.000 af år, måske liv, været vant til at se, det er godt, og det er vennerne, og det er Gud, og det er smerte, det er fjender, det er uvenner, det er djævlen, ikke? Sådan har vi tænkt, ja, 10.000 af år. Vi har virkelig delt i sort-hvid tænkning, og det Martinus viser os med sine analyser, det er alt af kærlighed. Smerten og lidelsen, det er bare kærlighed i forklædning. Altså, at alt er en fordel for mig, selvom det ikke er behageligt. Og derfor har Martinus også delt alle livsoplevelser i det behagelige gode og det ubehagelige gode. Det er klart, det behagelige gode, det er kærlighed, det er underholdning, det er dejligt. Men han taler om et ubehageligt gode. Det er ubehag, det er smerte, det er lidelse. Men det er alligevel godt, fordi det bringer os frem i udviklingen, og fordi det gør, at vi kan sætte pris på det, når vi har det godt. Ja. Jeg tænker på, ja. Gidsesituationen. Ja. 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 Hvordan har du fået den tanke? Ja. Ja. Vi har lige været i den her gidselsituation i Paris, og det bliver spurgt om, hvordan er det med gidslerne, hvordan det er at blive taget som gidsel, og hvad er forklaringen på det? Det er klart, jeg kan jo ikke sige sådan i de enkelte konkrete situationer lige præcis, hvordan det er. Men altså i princippet må man sige, at vedkommende har altså gjort noget lignende selv. Men Martinus siger dog, det er ikke altid, at skæbnen er karmaen, skæbnen er direkte spejlbilledet. Han siger, det er energien i handlingen, der kommer tilbage, men ikke så meget den konkrete handling. Og han har jo skrevet den her bog, det hedder Den ideelle føde, og der går han jo meget ind på at anbefale vegetarisme, fordi dyrene er også levende væsener, de har også ret til at leve, ikke? Og så er det jo så mærkeligt, at så sidder man jo fint og kultiverer og spiser med kniv og gaffel og spiser med fine bøffer og så videre, ikke sandt? Men Martinus mener, at for dyrene, så opleves de som en ulykke at komme ind på slagteriet. Hov, hvad skete der lige der? Så blev de lige slagtet. For dyrene er det en slags ulykke. Så siger Martinus, jamen, man kan få karma for at spise kød eller for at slå dyr ihjel, ved at man selv bliver udsat for en ulykke. Så kan man for eksempel komme ud for en bilulykke. Men det er jo stor forskel på at komme ud for en bilulykke og sidde med en bøf på en tallerken. Så Martinus siger altså, når man spiser kød eller gør en vis ting, så er det princippet i handlingen, der bliver sendt ud i rummet, og så kommer den tilbage. Der var en gang op i Martinus Center, Klint, hvor jeg var lidt brysk. Vi havde sådan et forårskursus, og så sagde jeg i en spørgetime, at ja, det er godt nok mærkeligt, men når man sidder fint og kultiveret spiser med kniv og gaffel med en bøf, så kan man risikere at få en bil i nakken. Og så var der så en mand på et par 80 år, det var første gang, han var oppe i Martinus Center, og han havde haft sådan en venstresvingsulykke. Han kom kørende og skulle svinge til venstre og køre ud i rabatten, i midterbanen, ikke? Og så var der alligevel en bil, der kørte op bag i ham, og han fik altså en mindre ulykke der. Og han havde sagt, at han havde gået i tænkt om det i et par år. Han kunne ikke forstå, hvorfor han skulle udsættes for det. Og han spiste jo normalt kød, men nu var han så vegetar den uge derop. Så sagde han, endelig fik jeg svar på det, du sagde. Og det var fordi, jeg lige havde været så brysk at sige, at hvis man sidder og spiser sådan en bøf der, så kan man risikere at få en bil i nakken. Så for mig var det jo sådan lidt af et mirakel, at han manden sagde, jeg har tænkt på det i 2-3 år, og endelig så fik jeg svaret. Men hvis jeg må tage et andet eksempel, som også tit kommer op i spørgetimer, det er, mænd voldtager kvinder. Men jeg har næsten sagt, desværre er det jo sjældent det omvendte, ikke sandt? Altså, der er mange mænd, der drømmer om at blive forført af kvinder og så videre, men det sker selvfølgelig lidt hyppigere med den fremadskridende poludvikling, men det har jo været sådan lidt, for eksempel, har jeg ladt mig forstå, at man har lavet undersøgelser på mænds og kvinders seksuelle fantasier. Og mænds seksuelle fantasier foregår næsten altid med, hvad de skal gøre ved partneren. Og kvinders fantasi, eller hundens fantasi, går på, hvad partneren vil gøre med dem. Altså, der er ligesom det der, det udfarende og det modtagende, ikke? Så det er jo lidt mærkeligt, at kvinder bliver voldtaget gang på gang på gang, men til synland er det ingen kvinder, der voldtager mænd. Men så må man sige, jamen, så er det principielle i handlingen, det principielle. Om det er jo en grov ydmygelse, en grov krænkelse for en kvinde at blive voldtaget, ikke? Men så har kvinderne deres magtmidler til at krænke mænd, ikke? Altså, de kan sige nej, eller de kan håne, eller de kan flørte og sige nej alligevel, eller det kan også være,
være voksne kvinder, som krænker små drenge, der tisser i sengen. Der er så mange ting, altså der er mange måder. Kvinder kan faktisk godt ydmyge og krænke mænd på det seksuelle område, ikke? Så det, der også så ligger i det, det er altså sådan på en eller anden måde, det er den seksuelle ydmygelse eller krænkelse, der kommer tilbage. Så derfor behøver det ikke præcis at være det samme, men altså nogle gange, så kan det jo altså, dem, der er gidsler, har måske også selv taget gidsel en gang. Måske ikke sådan lige i den samme situation, men alligevel også taget gidsler. Jamen altså også de der tegner og sådan noget, som bliver skudt der og så videre. Noget af det kan godt være, fordi at de spiser kød. Altså så er de ikke helt beskyttet mod at blive skudt. Men de har måske også krænket andre mennesker med deres tegninger. Nu skal vi måske ikke ind på en større debat, men jeg tænker meget, når jeg ser det der på Jesu ord. Man skal ikke forarve de små. Man skal ikke forarve de små, ikke? Og så kan man jo sige, jamen der er nogle materialister, som synes, at troende mennesker er naive, ikke? Derfor kan man godt som materialist gøre grin, også med kristendommen, altså man kan gøre grin med trosreligionerne og påvise nogle ting, som er ulogiske i det, og så gør man grin med det. Men de bliver meget krænket, ikke? Jeg kan også mærke, hvis der er nogen, der siger noget ondt om Martinus, så reagerer jeg jo også på det, fordi det er noget af det, som er det mest hellige for mig, ikke? Eller hvis nogen siger et eller andet med Jesus, og sådan, det føler jeg også som meget hellige, så det kan også være meget, meget, meget krænkende, ikke sandt? Så jeg mener også, at ja, på trods af, at jeg er offentlig foredragsholder, så vil jeg alligevel sige, at man skal virkelig passe på med, hvad man skriver og siger i fuld offentlighed, ikke? Fordi man kan virkelig såre mange mennesker, ikke sandt? Og det er altså ikke, det er ikke gratis at såre andre mennesker. Nu kommer jeg til at associere til noget helt andet. Nej, ikke helt andet, jeg håber, det var derfor. Men jeg så engang en film, måske for 25 år siden, en film, der hedder Francis, som var om en amerikansk dame, som var journalist. Hun var fantastisk i skolen og i high school. Hun kunne skrive og skrive og skrive. Det var helt fantastisk, hun kunne skrive. Ikke? Men det, hun skrev om i skolebladet, det var jo, hvor dum skoleinspektøren var, hvor dum bestyrelsen var. Og det, altså, det var som om hendes pen, den skar sig igennem papiret, men det var så velskrevet, det var så fantastisk. Men det var næsten altid sådan en nådesløs kritik af skolens lærer og skolens ledelse osv. Og så fortsatte hun jo med at blive journalist, og altså, hun kunne jo gennemskue folk, altså, og de fik det glatte lag, altså de blev kritiseret til bund, og de blev hånet og skældt ud og så videre, altså alle de her dumme politikere og sådan og sådan og sådan og sådan og sådan. Og så følger man altså hendes skæbne der, ikke også? Og jeg skal ikke ind, jeg kan ikke huske alle detaljerne, men det ender med, at nogen får hende indlagt på en psykiatrisk afdeling, hun bliver indlagt der, ikke sandt? Og så bestemte man sig på det tidspunkt faktisk på at give hende det hvide snit, og så lavede man sådan en hjerneoperation, hvor man skærer forbindelsen over mellem, og så blev hun så dæmpet noget ned, og så, men hun fik jo sådan lidt grøntsagsagtigt liv efter det der, ikke? Men da jeg så filmen, så tænkte jeg også, hvad kan det være? Altså det er ligesom, hun blev skåret i hjernen, ikke? Men på en måde, så har hun også med sin pen og sin knaldhårde kritik, hun var meget intelligent og kunne se fejl, når de havde de fejl, ikke? Men hun var ubarmhjertig i sin kritik af folk, og gik ud og skrev om det i aviserne og sådan noget. Og så kan jeg godt, altså man skal passe på med, hvad man går ud med i fuld offentlighed, ikke sandt? Det var bare min lille konklusion, og så kan det også blive skåret lidt i ens egen hjerne, hvis man med sine ord og sådan noget faktisk også sker i andre folks hjerner, ikke sandt? Jamen der findes jo også glade materialister i Danmark, som gør grin med religiøse mennesker, ikke? Altså som de er naive og sådan noget, ikke? Så men altså, man kan jo tage gidsler sådan på forskellige måder, så det er i allerhøjeste grad skæbne. Det er altså en spejlbillede, ikke sandt? Men vi ved jo slet ikke, hvad de har lavet i tidligere liv, ikke? Men også når de bliver udsat for det, så er det altså fordi, at de har en ufærdig side i deres bevidsthed. De skal altså lære noget af det. Martinus garanterer med, at man kommer ikke til at opleve nogen lidelse. Unødvendigt, altså. Hvis vi har mange, mange felter i bevidstheden, det kan være nogle mennesker, de kan ikke dyrke, de kan ikke myrde andre mennesker, de kan ikke stjæle, en masse ting, de kan ikke gøre, jamen så behøver de ikke at få karma eller undervisning i det felt. Vi behøver ikke at få undervisning i felter, hvor vi er færdigudviklet. Og får vi lidelse på et område, så er det fordi, vi er ikke færdigudviklet på det område. Så skal vi altså have noget smerte eller noget lidelse. Og det vil så sige, at de mennesker der, de fire gidsler, der blev skudt der i den jødiske butik der, ikke? De skulle have den lidelse for at komme videre i deres udvikling. Og der var altså, at de har selv sendt noget ud, som gjorde, at de fik den skæbne. Og jamen dem, der går ind og skyder alle de andre derinde, ikke? Jamen de er jo så også
kandidater til, så at sige, at blive uskyldige ofre, måske, når de bliver skudt næste gang. Så man ved jo ikke, hvad folk har gjort tidligere, hvad de har gjort før. Så det tror jeg, jeg vil begrænse det til. Men det er jo, ja. Altså min egen refleksion, det er jo så også, at det er jo ikke bare sådan en tilfældighed, og hvis bare man har flere vagter, så vil det aldrig ske, og sådan noget. Martinus, han går meget ind på, at folk er på forskellige udviklingstrin, de har forskellige bevidstheder, ikke sandt? Og det er jo klart, at folk, der er troende kristne, troende hinduer, troende muslimer, de er meget forskellige, de har forskellige erfaringer, de forstår forskellige trin. Så er der folk, som er materialister og meget intellektuelle og intelligensbetonede osv., og der er voldsomme spændinger imellem de forskellige mennesker, de forskellige grupper, der er spændinger mellem de forskellige religioner, ikke sandt? Og det illustrerer jo også, at når det kommer op i verdenspressen, ikke, så kan man se, at der er enorme spændinger, specielt imellem den jødiske kultur og den muslimske kultur, og også enorme spændinger imellem den muslimske kultur og vestens kultur. Ikke? Og det har jo så livet synes, nu skal det virkelig komme mere op i dagen, at det er de her voldsomme spændinger. Ikke? Og Martinus har jo også talt om, at der vil komme flere verdenskrige, og for mig er det altså meget oplagt, at det vi ser her, det er de store spændinger, der er især altså imellem de forskellige religioner. Det var jo her i sommer, der gik jøderne i gang med at bombe Gaza-striben sønder og sammen. Ikke? Og det blev ødelagt huse og bygninger og milliarder af kroner. Ikke? Altså der kan man se, at der er så voldsomme spændinger dernede, og det blev ikke bedre af det der. Og man kan også sige, at da de der to tårne, 7-Eleven, hvad hedder det? Nej, det er en butik, der hvor man handler. 9-Eleven. Ja. Ja. Det er jo pinligt, men det bekræfter jo bare det gamle ord. Hvad hjertet er fyldt med, løber munden over med. Ja, det er jeg faktisk. Jeg rejser meget. 9-11, det var de to tårne, der blev skudt ned der, ikke? Og så siger Bush, at nu skal vi udrydde den her terrorisme. Nu skal vi gå i krig med terrorismen, ikke? Og det er jo kosmisk set, det er fuldstændig forkert. Der bliver bare mere og mere og mere. Og det er også, der er aldeles ikke noget terrorisme, der er blevet udryddet der siden 2000. Hvad? 2001. 2001 var det, ja. 2001, så gik jagten ind på, nu skal vi udrydde terrorismen. Og hvis man laver statistik på det, det er bare blevet endnu mere, meget mere af det. Så det er ikke, det viser bare, at man kan ikke slukke ild med benzin, og det, man skal vende den højre kind til, når man bliver slået på den venstre kind. Så. Men det er sådan set lidt for skrækket. Altså, nogen ville jo bare fejde det hen, havde det været bedre beskyttelse, så ville det ikke ske. Men det er jo en meget materialistisk synsvinkel. Ikke? Det viser reelt, at der er altså en meget stor spænding imellem de her forskellige folkeslag, også på grund af deres udviklingstrin og deres religion osv. Og den, hvad kan man sige, det fjendskab og den intolerance, der er, det bliver så taget op i livets skole. Og det bliver ved, at man, når man selv bliver påført lidelse, så får man medlidenhed og kærlighed. Ikke? Så det bliver jo sådan en erfaring af vej. Man kommer til at opleve konsekvenserne af sin egen holdning, sin egen handlemåde, ikke som straf. Så for at løsningen på problemet, ikke, det er jo altså, at folk får lov til at opleve konsekvenserne af det. Og er man meget vred, jamen, så er løsningen jo, at man går i toppen på hinanden, totterne på hinanden. Og er der jo optrækt i krigen, den bedste måde at få det til at holde op med, det er altså at have krige. Martinus siger, vi skal ikke på en måde være så bange for krigene, for de udrydder sig selv. Når der har været tilstrækkeligt mange krige, så er der til sidst ingen, der vil i krig mere. Nu er selv tyskerne ved at være trætte af at gå i krig. Men der er nogen, de har ikke gjort så mange erfaringer, som tyskerne har gjort, jamen, så skal de også have lov til det, ikke sandt? Så krigene er altså den største pacifistfabrik, og det vi ser med de gidseltagerne, det er også et led i at gøre menneskerne pacifistiske, når de bliver påført de der lidelser. Ja, var det også? Ja. Det er jo også en karma for ja. De mennesker, fordi der ligger faktisk kynisme bag den. Ja, ja. Ja, altså, der er jo tale om, at for nogle mennesker, så er det jo noget, der er helligt for dem. Og så er der nogle mennesker, som er meget kyniske over for dem, og så i sådan et satirblad, så kan de jo så de kyniske mennesker gøre de andre kede af det. Men ellers så kan man selvfølgelig generelt sige, hvis man gør noget, der gør andre mennesker kede af det, så kommer det tilbage, ikke? Det kommer jo tilbage til dem, ikke? Og men det må være ved i faktisk ikke selve menneskets udvikling, at man bruger det der, altså bruger mennesker på den måde.
Ja, altså vi skal jo opleve konsekvensen af vores handlinger. Og man kan jo så have, kan man sige, en fjendtlig holdning på forskellige måder. Og førhen så galt det om at have de største muskler og den bedste flitsbue eller den største økse. Så kunne man jo bekæmpe de andre på den måde. Men nu er vi jo så blevet meget mere intellektuelle og så kan vi begynde at bekæmpe de andre en intellektuel vej, ikke sandt? Og så det er jo altså også en slags, kan jo altså også være en slags krigsførelse, ikke? Hvordan man kan bekæmpe de andre med intellektuelle midler, ikke sandt? Jo, men altså igen det med, hvad det for en energi, der ligger bag ved det, ikke? Og så kan man jo så spørge sig, jamen hvis det er for de mennesker, der det, altså, jeg kan godt lide sådan satire og humor og kan grine meget af det og så videre, ikke? Men der er mange forskellige former for satire og humor, ikke? Og der må man så bare hele tiden spørge sig, hvad er det for en bevidsthed, der har lavet det her? Og hvilken bevidsthed ligger der bag ved det? Og nogle gange, så kan det godt være nogen, der er kyniske, ikke? De vil gerne vise, hvor latterlig naiv religionen er. Nu skal det virkelig forklare sig, at det er det rene pjat. Og for nogen er det meget heldigt, ikke? Men hvis holdningen er, altså at man ligesom på en måde vil latterliggøre eller nedgøre de andre, ikke? Jamen så kan man jo kosmisk godt se, jamen så er det jo den energi, man sætter ud, ikke? Og hovmod står for fald, så får man jo selv det samme tilbage. Det kan selvfølgelig også være nogle store idealister, som, jamen, altså, som med satire vil bringe jer frem. Nu kommer jeg til at tænke på, at jeg tror, at det var 1700-1800-tallet, der begyndte man med at lave karikaturtegninger, selv af kongen og dronningen, ikke? Altså, det var jo majestætsfornærmelse, det var meget slemt, ikke? Men på en måde, så kan det også hjælpe i samfundsudviklingen, man ser, hvor latterligt det er med enevælde og diktatur og alt sådan noget. Så nogle gange har det også et godt formål, at man viser det, ikke? Det afgørende er jo simpelthen bare, hvad er det motiv, der ligger bag ved det, jeg gør? Er det positivt for at hjælpe udviklingen frem for at gavne udviklingen, eller er det faktisk for at nedgøre og såre folk, og man får jo præcis den samme energi tilbage, og derfor er det også god humor, og det er også dårlig humor. I den forbindelse, så også nu, at jeg taler om historien bag ved Martinus. Martinus, han var meget humoristisk. Jeg læste jo i livets bog, sådan før jeg begyndte at opleve Martinus med foredrag. Og især når han havde spørgetimer, og det var sådan lidt teselskab og sådan noget, ikke også, så oplevede Martinus som en rigtig grinebider, og han var rigtig humoristisk. Og jeg sagde tit til mig selv, er det virkelig den der morsomme mand, er det ham, der har skrevet livets bog? For jeg synes, livets bog, det var så seriøst og så svært at forstå, og så sidder han bare der og griner og laver sjov. Men man kan sige, at Martinus havde en meget uskyldig humor, næsten barnlig humor, ikke? Altså han kunne se det morsomme i små uskyldige ting, ikke sandt? Så han havde ikke den her moderne, sarkastiske københavner humor, som jo faktisk tit er, altså, at man det er giftpile, man sender afsted. Altså, Martinus siger også, at jordmenneskeheden i dag er kommet på et udviklingstrin, som han kalder for kverulantstadiet. Og det vil så sige, jamen, jeg sagde det bare for sjov, og det var bare sådan, men det var altså det var indpakket ondskab, som man prøver på at gøre på en morsom måde, ikke? Og den form for humor og sådan noget, Martinus siger, det er ligesom en bombe eller sådan noget fyrværkeri, der sprutter og sender gnister ud. Og hver gang man sprutter og sender gnister ud, så er det nogen, der bliver brændt på huden af den der kværulantstadium. Så dyrene har deres rå styrker og direkte angreb, men vi kan gøre det ved at være kværulant, og så er det jo altså en mental tyngd energi, der kommer ud og sårer andre. Så derfor kan man jo sagtens fører sin indignation, sin vrede, sin ondskab frem i pakket. En vis form for humor, ikke? En vis form for satire. Og man ja. Ja. Så kommer det op, altså det her med trykkefriheden, man siger, at det er trykkefriheden. Og man skal jo aldrig kunne se en sag fra to sider, det kan ses fra to sider af. Og det er selvfølgelig klart, at blot fordi, at man har ytringsfrihed, ikke, så behøver man ikke at bruge den til at såre andre mennesker med. Altså det er ligesom, de bruger det næsten som legitimation af, jamen jeg må godt såre andre mennesker, fordi vi har ytringsfrihed. Ja, men det må man så også gerne, men så må man også gerne få karmaen for det. Så det får man jo også. Jeg ved ikke, det er jo ikke fordi, jeg skal gøre reklame for Dalai Lama, men jeg har set nogle fjernsynsudsendelser med Dalai Lama, og han er også meget latterkomil. Og han griner. Og så var der en gang, altså, og han er jo ikke sådan engelsk, er jo ikke hans modersmål, så skulle Dalai Lama forklare karma-princippet. Så siger han, finger, not this way,
finger this way. Og så grinede han. Og så griner alle. Altså det er jo god humor. Altså, det er til at forstå, og det er en godmodig humor, ikke? Og sådan var Martinus altså også. Han det var ikke sådan noget, man sårede andre mennesker med, sådan den humor, han havde, ikke? Og så kan der være en humor, som bare er lidt indpakket ondskab, ikke? Hvor man lige skal bringe sit budskab frem. Så det er meget dobbeltsidigt, ikke? Fordi hvad var verden uden humor og satire og så videre? Så det er jo også et vældigt underholdning i livet. Men, siger Martinus, livet er sådan indrettet her i den fysiske verden. Vi får lov til at gøre lige, hvad det passer os. Men vi får også lov til at få karmaen for det. Og forsynet er meget generøst, man kan sige. Forsynet tillader, at man smadrer og bomber Dresden fuldstændig sønder og sammen. Ikke? Så tænk, alle de gode huse, alt det, der bliver ødelagt, det får vi lov til. Vi får lov til at smadre og ødelægge det hele. Men vi får også lov til at få karmaen for det. Vi får lov til at være så uforskammede og spydige og nedgørende over for andre. Vi får også lov til at opleve karmaen for det. Jeg er jo selv uddannet kemiker på den tekniske højskole. Og hvordan finder man ud af, hvordan to kemikalier reagerer med hinanden? Man kan jo gå og filosofere og tænke over det og sådan noget. Men i den sidste ende, man er næsten nødt til at hælde dem sammen for at se, hvad der sker. Og hvis man overlever eksplosionen, så kan man skrive, at det er eksplosivt. Men altså kemien, hvordan er hele den kemiske videnskab opstået? Det er trial and error. Det er bare ved at prøve at blande tingene sammen, og så ser vi, hvad der sker. Og Martinus kalder os alle sammen for kosmiske kemikere. Vi har jo bevidsthedsenergi, og vi får lov at blande den lige præcis. Men hvordan skal man finde ud af, hvordan to kemikalier reagerer med hinanden, hvis man aldrig må lave eksperimentet? Men så er man da nødt til det. Og derfor er det også i den her verden. Vi får lov til at prøve lige, hvad vi vil. Og nogle gange så er det netop en eksplosion, og så får vi smerten af det. Men det er nødvendigt, for at vi kan blive fuldkomne mennesker. Vi skal lære alle energierne at kende. Martinus siger også, for at være ekspert i kærlighed, skal vi også være ekspert i det onde, eller i det egoistiske. Tillader forsynet, at verden brænder? Ja. Ja. Eller ja, der bliver spurgt om forsynet tillader, at verden bliver brændt ned. Jamen det er sådan både ja og nej. Altså på det principielle plan, så lever vi jo altså i et kosmisk kemisk laboratorium, hvor vi må lave alle de eksperimenter, vi vil, og vi har den friheden til det. Men på den anden side, så må man så sige, hvis du siger om verden, så kan vi sige jordkloden, som Martinus ser det. Det er et levende væsen. Jordkloden er inde i et udviklingsforløb, hvor den er ved at få kosmisk bevidsthed. Martinus mener, at om 3.000 år vil flertallet af jordens mennesker have fået kosmisk bevidsthed. Og det vil sige, at jordkloden har fået kosmisk bevidsthed. Jordkloden er altså... Ligesom da Martinus satte sig i kogestolen, så fik han sin bevidsthedsudvidelse, oplevede den hvide ildåb, den store ildåb. Han sagde, han gennemgik den store fødsel, han fik kosmisk bevidsthed. Og ligesom da Martinus startede sin meditation, så gik det i gang. Og så går det jo nogle minutter eller et par dage, så var processen til ende. Og jordkloden står lige foran. Nu er den gået i gang. Man kan faktisk sige, i og med at Martinus har fået kosmisk bevidsthed. Han sad inde på et lille værelse på Jagtvej 52, ganske tæt herved. Det er for øvrigt, de er ved at bygge metrostation derinde ved Nørrebros runddel. Det er lige der ved Jagtvej 52. Det er for, at der vil jo komme pilgrimstrømme i fremtiden, som skal hen og se. Der fik Martinus kosmisk bevidsthed. Så det er jo meget forudseende, at de laver en metrostation der. Og sådan lige for at springe det, så kan man også sige, at Martinus kiste står jo ned på Frederiksberg Ældre Kirkegård, ned ved Frederiksberg Kirke, og i hvilken det er Enghave, nej det er Frederiksberg Allé eller Enghave, der kommer også en metrostation til fordel for de mange pilgrimme, som skal ned og se på det der. Nej, nu skal ikke de der historier. Hvad var det, du blev spurgt om? Jordens fremtid. Ja, jordens fremtid, ja. Så nu er jordkloden er jo... Jamen det var bare for at lave den analogi med Martinus, der sad på Jagtvej. Så var indvielsesprocessen gået i gang. Nu er jordklodens indvielsesproces gået i gang. Ikke? Først fik Martinus kosmisk bevidsthed. Så var det 10, og så var det 100, der kendte til hans analyser. Og så var det 1000, og så kom bøgerne ud. Og nu er der måske 20, 30, 40.000 i Skandinavien, der kendte til Martinus' analyse. Det bare vokser og vokser. Ikke? Vi kan faktisk her få lov til at se en indvielse i slow motion. Er det 7 milliarder mennesker på jorden, ikke? Der var en celle, der lyste op, og der var en celle, der lyste op, og der var en celle, der lyste op. Så vi ser faktisk den her indvielsesproces i slow motion over 3.000 år. Nå, og så siger Martinus, når nu kloden er så langt frem, den er ved at blive indviet, så kan kloden ikke blive ødelagt. Kloden kan ikke gøre selvmord. Kloden vil ikke dø. Den er så højt udviklet, at den skal ikke ødelægges. Det er ikke nogen, den er kommet forbi det punkt, hvor den selv kan gøre selvmord.
den er kommet forbi det punkt i udviklingen, hvor den kan blive ødelagt ved kollision med en anden klode. Det er uden for jordklodens karma. Så derfor kan vi mennesker, vi er jo mikroindivider i jordkloden, vi kan ikke ødelægge kloden, selvom vi gerne vil. Så både ja og nej til dit svar, ikke? Men vi må gerne lave 3. og 4. verdenskrig og 5. verdenskrig, hvis vi kan finde ud af det. Og det kan du jo kalde at sætte jordkloden i brand. Men jordkloden vil opleve det som om, at nu er der nogle tarmceller, der dør, eller nu er der nogle celler her og der, der dør. Den kan føle sig sådan lidt træt oven på sådan en krig. Du har jo tarmceller og hårceller og sådan forskellige celler, der dør hele tiden. Det tænker du ikke på, det mærker du ikke. Og man kan være syg, og der er mange celler, der dør. Man kan måske mærke sådan lidt ubehag, ikke? Så de verdenskrig, der går ind over kloden, det er jordklodens perspektiv ikke nær så dramatisk, som det er for os. Fordi vi sidder jo der, nå, det var en celle, der døde der, der døde en celle, ikke? Men det kan du ikke mærke som makrovæsen. Så som Martinus siger, kloden er meget velsignet, den er meget langt frem i sin udvikling, så man skal ikke være bange for, at det går galt på den måde. Men det er mange mennesker i dag, som gerne vil dræbe andre i selvforsvar. Og det er jo faktisk det største problem, siger Martinus. Det er, at menneskene mener, at de har ret til at dræbe i selvforsvar, ikke? Altså, man skal nå til Kristus talet. Ja, hvis det er en af os to, der skal dø, så vil jeg hellere, at du slår mig ihjel, for jeg vil ikke slå dig ihjel. Bare værsgo og skyde, ikke? Og så kan det jo altså godt være, at det bliver et liv, hvor man faktisk bliver skudt. Men derefter har man den fuldstændige karmiske beskyttelse. Der har man virkelig i praksis vist, du sætter andre menneskers liv højere end mit eget liv, ikke? Er der nogen, der skal dø, så tag mit liv, ikke? Det skal vi alle sammen komme til. Det er Kristus talet, ikke? Men der er mange, de tager hellere de andres liv. Men hvordan skal de lære at lade være med det? Jamen, så må de selv prøve at blive slået ihjel nogle gange, indtil de fuldstændig tager afstand fra det. Hvis der er to slagsbrødre, hold op med at slås, det må ikke, det er dumt, hold op med at slås, og man kan prædike for dem, det nytter bare ikke noget. Hvad er løsningen på det? Jamen, så må de tæve hinanden, indtil de begge to har fået så mange tæv, de ikke vil mere. Vi har lov til at gå den der. Så også nu er jeg måske nok lidt klimaskeptiker. Og det er også lidt med baggrund i Martinus. Altså, den her klode bliver ikke ødelagt, for den er så langt frem i sin udvikling. Det kan da godt være, at kloden er ved at få lidt feber. Jeg kan lige som parentes sige, at i sidste år, i Kosmos nummer 9, 2013, der var der en artikel, som handlede om, at den ene hed Lønkammer, der var der noget, men den handlede nu om bønden, ikke? Men der kommer Martinus faktisk ind på 2. verdenskrig og skriver, at jordkloden var lidt, det er jo den her tyngde energi, den her eksplosionsenergi, så jordkloden var lidt irriteret. Men det oplever vi som verdenskrig, ikke? Men så tænkte jorden, nej, nu skal jeg lige prøve at beherske mig lidt. Det udløste de der to strenge vintre i Rusland. Jeg har faktisk lige set det i fjernsynet her. Oliver Stone, USA's historie, første afdeling, der var han gennemgår 2. verdenskrig, og der ser man jo også, at det var jo faktisk russerne, som stoppede Hitler, ikke? Det kostede dem 10 millioner, men altså, det var ufattelig mange tyske soldater, der døde derovre, og endnu flere russiske, ikke? Men Hitler blev simpelthen stoppet af de der iskolde vintre der, ikke? Og Martinus siger, i den artikel, at det var fordi jordklodvæsen beherskede sig. Det vil altså sige, at de kolde vintre var et udslag af processer i jordklodens bevidsthed. Men omvendt må vi sige, så er det jo lidt for uroligende måske, at nu bliver der varmere og varmere. For det er jo tyngdenergien. Det er jo varmen. Det er den eksplosive energi. Så derfor kan det også godt måske passe med, at jordkloden er ved at varme op til et par krige mere, og det er derfor, det bliver lidt varmt. Men det interessante er bare, at Martinus henfører de klimatiske forhold til processer i jordklodens bevidsthed. Han siger, at hvis det er jordskælv, vulkanudbrud og den slags ting, det er fysiske nervereaktioner af noget, der foregår i jordklodens bevidsthed. Men jordkloden bliver ikke ødelagt ved det her CO2, og den bliver ikke ødelagt ved verdenskrig. Han siger, vi har midler til at ødelægge den her klode med atomvåben. Vi kan godt udslette alt liv på den her klode med atomvåben. Og selvom mennesker skulle beslutte sig for at gøre det, så kan de ikke gøre det, for der er altså højrestående åndelige kristusvæsener, som faktisk behersker disse atomkræfter. Han er inde på det blandt andet i sin 89-års fødselsdagstale, og han er altså 90-års fødselsdagstale, som har været i Kosmos. Jeg tror, den der taler om 89-års talen, jeg tror, den var i nummer 7, 2009 eller sådan noget, men der taler han altså om, at der er kristuskræfter i jordklodens åndelige atmosfære, som kan uskadeliggøre de der atomvåben. Så der findes kristusvæsener, som behersker disse atomvåben, både den ene og den anden vej. Det er sådan lige en lille parentes fra raritetskabinettet. Martinus har været lidt optaget af Sodoma og Gomorra, som blev ødelagt. Og han har faktisk antydet, at det blev ødelagt af en åndelig atombombe. Altså, at det var som om, at
Det var ved at komme en forkert kultur ind. Det skulle stoppes, det skulle udslettes. Og Martinus mener engang at have læst en artikel om, at man har fundet nogle bjergearter eller stenarter, som er dannet under enormt høje temperaturer, og som godt kunne tyde på, at det havde været sådan en åndelig atombombe. Men han har ikke sådan skrevet om det, men for mig lyder det logisk. Hvis åndelige væsener skal kunne stoppe en atombombe i at eksplodere, så må de jo beherske atomkraften, både den ene og den anden vej. Så Martinus forsikrer altså, at jordkloden vil ikke blive ødelagt af atombomber. Men han vil ikke udelukke, at der falder et par atombomber. Og amerikanerne har jo selv smidt et par stykker over Japan. Og jeg spekulerer selv sådan lidt i, at efter Sovjet faldt, og efter at Iran og andre Nordkorea begyndte at arbejde med atomkraft, at det skal nok være nogen uden for NATO, som også kommer til at lave atombomber. Og jeg mener bare, at der springer én atombombe ned i Mellemøsten. Om det nu bliver i Israel eller udenfor, ja, så er der altså fuld gang i den. Så Martinus har ikke udelukket, at der godt kan falde et par atombomber, men han har udelukket, at jorden skal blive ødelagt af atomkraft. Så det er sådan lidt komplekst. Jamen, jeg ved slet ikke, om jeg tør bevæge mig ind på det med den frie vilje. Eller jeg kan i hvert fald nævne, om vi har fri vilje. Så siger Martinus i hvert fald meget kort, mennesket har fri vilje inden for det område, som er påvirkbar af vilje. Det er jo et godt svar. Fordi der er nogle ting, det kan ikke påvirke med min vilje. Stop the world, I want to get off. Jamen, man kan ikke stoppe verden. Jeg vil ikke eksistere mere. Jamen, man kan gøre selvmord, men det hjælper ikke noget. Jeg bliver ved med at eksistere. Det kan ikke påvirkes af vilje. Jeg vil have, at tyngdekraften skal forsvinde. Jeg vil have, at de elektriske love skal forsvinde. Jamen, jeg kan ikke få naturlovene til at forsvinde. Nu skal jeg også komme med en tilståelse, at jeg er skakspiller, og jeg vil gerne vinde i skak. Det er jo derfor, man spiller skak. Og der kan man sige, har man fri vilje, når man spiller skak? Ja, du må selv om, hvad for nogle træk du vil gøre, men du skal følge skakreglerne. Og det vil så også sige med fri vilje. Du har ikke fri vilje på alle områder. Du har kun fri vilje på de områder, du kan påvirke med din vilje. Og der har været så meget diskussion af, hvad der er fri vilje. Og i den sidste ende, hvis man alle skal blive enige, så skal man jo have en definition af, hvad er vilje? Hvad er vilje, ikke? Martinus har jo også lidt med det her begærledet vilje og viljeledet begær. Begærledet vilje, det er, jeg vil have noget. Det kan være dyr, det er egoistisk. Det kan være narkoman. Det kan være, altså, så er det jo begært efter noget, som fuldstændig styrer min vilje. Men det, der skal blive, det er, at det er viljeligt begær, at jeg kan styre min begær, at det er mig, der har kontrol over det, ikke sandt? Og så kan man jo sige, jamen, har dyrene fri vilje? Jamen, de er jo nødt til at være egoistiske og sådan, det er jo deres forudsætninger. Så på det område har de jo så ikke fri vilje, men de har måske på andre. Jeg ved ikke, hvorfor Martinus, han bruger så tit det eksempel. Ja, du må selv bestemme, om du vil sidde på en stol eller stå op. Men han argumenterer også for, hvis vi ikke havde fri vilje, jamen, så var livet jo en robot, så var det jo en maskine. Så du kan ikke forandre noget som helst. Så er det hele lagt fast som en maskine, der bare kører. Så derfor skal vi jo altså have så principielt, ja, man har fri vilje. Og så er det andet aspekt, der er så mange vinkler på det, men som har sagt mig så meget, det er, Martinus siger, man har først 100% fri vilje, når man gør Guds vilje. Nå jamen, så har man jo ikke fri vilje. Jamen det betyder, han har noget af det her livsloven. Livsloven er, at man skal være til gavn, glæde og velsignelse for levende væsener. Og hvis man er det, så får man ingen dårlig karma, der er ingen begrænsninger. Man får lov til at være god og kærlig, hvor som helst, og hvornår som helst, og hvordan som helst. Bare det, man er kærlig, så har man 100% fri vilje. Men hvis man binder sin ægtefælle, hvis man tager gisler, hvis man sætter folk i fængsel, så begrænser man andre menneskers frihed. Og så bliver man selv sat i fængsel. Så bliver man selv bundet af et andet menneske. Så derfor kan man jo sagtens forstå, at hvis jeg begrænser andre menneskers frie vilje, så bliver min egen frie vilje jo også begrænset. Så derfor er det ikke tilfældigt, hvem der bliver spærret inde. Derfor er det heller ikke tilfældigt, hvem der får en ægtefælle, som vil bestemme over en og begrænse en. Ikke? Så man kan jo altså have nogle karmiske begrænsninger på sin frie vilje, fordi man har begrænset andre menneskers frie vilje. Et sted siger Martinus, kærlighed er det samme som at give fri. Det synes jeg for mig er interessant. At give frihed, ikke? Man har ikke slaver, man bestemmer ikke over andre, man kontrollerer ikke andre. Kærlighed er at give fri. Og det kan man så sige, jamen altså for eksempel Jesus, han stillede ikke krav til folk, han bestemte ikke, hvad de skulle gøre, vel? Altså, så på den måde, det er et andet aspekt af det der med at have fri vilje, men det er et meget, meget slående udtryk, at man får faktisk først 100% fri vilje, når man gør Guds vilje, fordi man vil kun gøre det kærlige. Men derfor må du så selv bestemme inden for hvilke områder du vil. Men man er jo meget bestemt af sine talentkerner. Det kan jo ikke være noget at sige, nu vil jeg til sommer give en klaverkoncert ind i Tivoli. Det vil jeg.
Og det kan jo ikke lade sig gøre. Jamen, så har jeg jo ikke fri vilje. Jamen, jeg har jo ikke talenterne, jeg har ikke forudsætningen for det, ikke? Så det skal man jo også forstå, når man skal diskutere viljeføring, ikke? Men for lige at så runde af det med fri vilje, så siger Martinus et sted. Alle tanker er børn af begæret. Alle tanker er børn af begæret. Hvis jeg nu er sulten, hvad tænker jeg så på? Så tænker jeg på, hvordan jeg kan få noget at spise. Hvis jeg er tørstig, så tænker jeg på, hvordan jeg kan få noget at drikke. Hvis jeg er ensom, så tænker jeg på, hvordan jeg kan få selskab, ikke? Altså, og så siger Martinus, at væsenets vilje, det er evnen til at regulere tilfredsstillelsen af dets ønsker og længsler. Og sådan er det jo egentlig. Hvad går viljeføringen ud på? Men det er da klart, at al viljeføring må jo gå ud på, at man gerne vil have ønsker og længsler og begær opfyldt. Og det synes jeg også er noget af det mest dejlige ved Martinus' verdensbillede. Han kan garantere med, at alle ønsker, alle længsler vil blive opfyldt. Problemet er bare, det bliver ikke i det her liv. Vi har alle sammen så mange ønsker og længsler, og de kan simpelthen ikke blive opfyldt i det her liv. Og han bruger sådan et meget fint udtryk. Uopfyldte ønsker, længsler og begær er de tynde tråde, der forbinder det ene liv med det andet. Når nu det er så skønt på det åndelige plan, hvorfor går man så herned på jorden? Det er fordi, man har nogle ønsker og længsler, som kun kan opfylde sin fysisk verden. Og derfor vil man altså gerne tilbage. Men det er jo en fantastisk formulering. Vilje er væsens evne til at regulere opfyldelsen af ønsker, længsler og begær. Og det er jo klart, at hvad er det, jeg vil? Jamen, og det er sjovt ved det, synes jeg også, sådan rent matematisk, så siger Martinus også, at en sult eller en længsel, det er jo en ubalance. Det kan også være, at man bliver glødende forelsket i en person, ikke? Jamen, så er det jo en ubalance, at man skal absolut have det der menneske, og de andre, de er ligegyldige. Det er en vældig ubalance i det. Og så bliver man måske kæreste, og man bliver gift, og man får lov til at leve sammen i 40 år, og så videre. Så er man ved at være lidt midt af det, eller sådan noget. Jamen, så er der jo kommet en balance i det, ikke? Fordi så, det er jo, hvis man skal elske alle mennesker som sig selv, så er det jo helt vildt, man kun vil elske ét menneske. Det er en voldsom ubalance, ikke? Og sådan er det jo også, altså, alle ønsker og længsler og begær er faktisk en slags ubalance. Men takket være Martinus evige verdensbillede, så er livsloven sådan, at når man er sulte og tørste og sådan, jamen så kører det hele kredsløbet rundt, og så bliver man mættet til sidst. Martinus har skrevet om de 12 livsfaciter, grundfaciter, og det har han defineret yderligere ud. Det var i andet ben af livets bog. Så i tredje ben af livets bog skriver han de 63 livssubstanser. Så detaljerer han livet ud i dets forskellige bestanddele. Et, så starter han med urbegæret. Fælles for alle levende væsener er, at de vil opleve noget. Hvorfor vil de det? Sådan er det bare. Hvorfor? Jamen det er fordi livet eksisterer, og livet fungerer. Sådan er det bare. Et hvert levende væsen har et begær efter at opleve noget. For ellers var det ikke levende. Hvorfor er det der? Men det er der bare. Sådan har det været i altid ved levende væsener. Og så livssubstans nummer 2, det er sult. Så vil man gerne have noget. Og så livssubstans nummer 3, det er mættelse. Og nummer 4, det er afføring. Jeg holdt et foredrag op i Klint, og jeg synes, det gik der nogenlunde godt. Så kom der en kvinde, hun strålede i øjnene. Hvor var det et godt foredrag. Og jeg var især glad for det der med livssubstans nummer 4, afføring. Nå, sagde jeg, hvad så? Jo, så kom jeg til at tænke på min eksmand. Nu forstår jeg det bedre. Så hun er åbenbart også været sulten efter ham gang og blevet mæt. Og så synes du sådan en dejlig tanke, at nu er det afføring, nu er det altså afsluttet, ikke? Men så kan man også sige, jamen, så er kredsløbet afsluttet, ikke? Og så er livssubstans nummer 5. Hvad er det, man længes efter? Hvad er det, man bliver mæt af? Hvad er det for en afføring? Jamen, det er jo energier, ikke? Martinus taler om de her kosmiske energier. Og så er det jo altid sådan, der er nogle energier, jeg længes efter. Så er det ligesom magnet, dem tiltrækker jeg. Så er nogle energier, jeg er mæt af. Jamen, så frastøder jeg dem, ligesom. Og så på den måde, så er livet jo en evig opfyldelse af ønsker og længsler. Det er en evig tiltrækning. Det er en sult. Og så kommer mættelsen. Og så kommer afføring. Så gør jeg mig af med energierne. Og så er kredsløbet sluttet. Så er der harmoni og balance. I stedet siger Martinus, det er altså ikke godt at blive alt for forelsket. For det ender altid med en forskrækkelse. Fordi at det er alt for ubalanceret, ikke sandt? Og til sidst, så bliver der noget jalousi, eller noget ulykkelig kærlighed, eller... Ja, korte svar er jo ikke min specialitet. Det bliver tit et lille mini-foredrag. Jeg vil sige nu, lille kort, en glad fortælling, som endte godt. Nu snakker du lige om det hvide snit. Ja. Min mor har fået det hvide snit. Og det var så positivt, da hun fik det. Hun var maniodepressiv, mest depressiv. Hun har fået elektroschok, og hun har fået alt muligt. Ja. Men det hvide snit,
så blev den til at have mere at gøre. Ja. Den blev så rar og så glad. Ja. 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 Ja, men så vil jeg bare også slutte af med at sige, at Martinus siger, at det mest, hvis det er en vanskelig situation, så er det mest kærlige at vælge det mindste onde. Og det er svært at sige, hvad det største og det mindste onde er. Og det kan også være med psykofarmaka. Nogen siger, at man skal endelig tage medicin. Men i nogle tilfælde, så kan det være et mindre onde at tage et psykofarmaka, end at undlade det. Og hvad så med, ja, hvad så med transplantation, og hvad med det og det og det? Man kan ikke få nogen facitliste af Martinus. Martinus siger, det virker sådan og sådan, og det virker sådan og sådan, og det virker sådan og sådan. Men hver enkelt person skal ud fra sin egen personlige problemstilling. Alle problemstillinger er forskellige, og der skal man så prøve. Ja, der er ikke nogen god løsning her, men det er det mest kærlige at vælge det mindste onde, ikke? Og der kan man så sige, at dømme ud for din fortælling med din mor, altså så var det helt klart det mindste onde med de hvide snit, og hun fik det, kom ud af de smerter og så videre, de problemer og så videre. Så. I begyndelsen kunne hun ikke huske, hvem det var. Men nej. Kom ja. Så det synes jeg også, at Martinus er ikke autoritet til at sige, sådan og sådan skal du gøre, sådan og sådan skal du ikke gøre. Vi skal selv udvikler os til at blive selvstændigt tænkende væsener, der selv træffer vores egne valg og vælger det mindste onde. Det er det mest kærlige. Tak for i dag. Tak for opmærksomheden.